Basketligaen på Fancy præsenterer sit samarbejde med NordicBasketball.com. Danic, så er den til Kuhl. Og en god tur. Lægger den flot over Spelman, men brænder. God rebound af Varner, og så er der en træer fra hjørnet af Marcinic. Ulfæk bytter på screening her i forsvaret, men får pæs tilbage på plads på Fender. Lidt presset træer af Nesbitt, og så sidder den der. Han har også haft lidt videre. Ja, det var en flot afslutning, den der, vil jeg sige. Selvom den var lidt presset. Og det er godt spillet, det der ellers. Okay. Og vi tager to straffe til front. Stilling af 11-10 til gæsterne her, hvor vi nærmer os halvvejs af første periode. Rigtig, rigtig god drive. rigtig god drive. Lidt rebound til Næstved, dengang til Spelman. Jamal Jones lægger den ind i posten til netop Spelman, der prøver den over af Varner. Og flot lagt i. Jo, det er godt på starten ellers. Tøn over for Næstved her. Næstved her ser vi altså igen, han går efter de stils der. På tidspunktet, hvor modstanderen ikke regner med det. Nu lykkes det, gør den igen. 7 sekunder. Jamal Jones kræger og lægger den ud til Philip Hertz. Den plejer at være der. Det og det var den også her, så næste på 23, der kan gå ind og tage over. Og det er altså, hvad der er sket indtil videre. Vi er kommet i gang igen. Haes lægger på Jones første 2-1. Kuhl. Hver gang, at den skal føres op på Wolfpack. Han har nærmest spillet fuld tid. Nedic med en træer i hjørnet. De har altså været skarpe over for det hjørne, det er Wolfpack, synes jeg. Desværre ikke, nej. Nesbitt med en træer. Og det sidder der i dag for ham. Ja, det må man sige. Det var hans anden i dag. Det var meget. Der kunne han, lige før han kunne have forsøgt at trække fejlen, eller defender. Han har Mejlby i luften. Du har drive i stedet for, og lægger det flot i kurven. Ja, det er godt flot aktion, at indføre det her Pro B. Det er vi enige om, men i år skal se, om der kommer en alley her. Oj, det gjorde der. Hold da op. Puha. Men det er altså i morgen kl. 20. Så lad os krydse fingre for bakken der. Oj, det er godt lavet. Rigtig. God. Marcinic bliver lukket, og bolden bliver pillet. Nesbitt sætter den langt til Fenner, der ligger ned til Idovu, og endnu et dunk, og det bliver en anden. Men jeg tror, du har ret i det, du sagde tidligere. Åh, det var flot, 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 flot aflevering af Lande Fenner. Rigtig god kamp af Lande Fenner i dag. Det er Franklin. Screening for Devin Thomas, der er en åben træer til Devin Thomas, den skal være der, og så er han på tavlen. Sådan der. Vigtig. Jeg håber, det kan fortsætte lidt længere end de første 5 minutter. Dyb. Træer af Haes presset af både af Lande Fenner, der ikke er noget til at spille her. Jeg kan godt give dig en 100 kroner for at spille. 2 sekunder, og så driver Jamal Jones og scorer. Her bliver det blokket. Det er også en af Samuel Lidovus specialiteter at få blokeret sin modstander over kurven. 3 point, Jalen Nesbitt. Og den sidder der igen. Han er brandvarm i dag. Når man ser fodbold i gamle dage, da dommeren er en knold på banen. Nu har man jo slået reglerne lidt om der, så bolden skal... Åh, det er godt spillet. Ja, endnu et dunk på nazist fra næste. Så man får en nazist mere her. Øj, hvor er det flot af Jamal Jones. Hold da op. Ja, der var endnu en. Devin Thomas. Det er lidt en mismatch mod Alan Defender, der tager en dyb træer her. Og bum! Det var jo godt, hvis vi skal hæppe på. Altså, han kan altså lige pludselig bare brænde varm. Ja. Og i dag. Der var åben. Skidt forsvar af Wolfpack, der slag. God kamp af Nesbitt også. Bedste, jeg har set fra ham i Næstved, tror jeg. Det er klart rigtig mange gode præstationer fra Næstved i dag, synes jeg. Og det er endnu en dunk på endnu en assist. Og niveau i 40 minutter. De har ikke rigtig slækket i dag. Og det er også godt spillet, det vild, der. Vildt flot assist af Nedic. Og godt lagt i. Han er også kommet op på 8 point. Andreas Mortensen sætter han sin første 3 point. Han har meget god position i low post. 6 sekunder. Lille fejl måske her. Nesbitt med 3'er. Han har været varm i dag. Ja, det må man sige. Og det var den rigtige spiller at få. Så man kan pynte lidt på pointene også. Det kan. Jeg synes faktisk, næsten ærgerligt, at han scorede den. Det var